Kapitel 12. To nisser stod og frøs, da Bent kom gående hen til kirkedøren. Bent gik ind og fløjtede, mens han gik op langs bænkene i den tomme kirkesal. Du kan ikke gøre det her, præsten kom løbende ud fra præsteværelset. Selvfølgelig kan jeg det, sagde Bent og begyndte at fløjte en ret imponerende version af Mexican Whistler, som ledte tankene hen på den fabelagtige Roger Whittaker. Præsten stoppede op og nød de smukke toner, der kom ud af Bents spidsede læber. Pakkerne, han stoppede sig selv. I kan ikke bruge kirken som lager. Byen vil ikke finde sig i det. Jeg vil ikke. Jeg tør ikke. Bent klappede ham forsigtigt på kinden. Så længe du ikke siger noget til polserne, så har du slet ingenting at være nervøs for. Vi mangler kun 12 afsnit, og så skal vi nok levere pakkerne der, hvor de skal hen. Og så længe du forholder dig roligt, så kan din familie også være helt tryg. Altså, ja, det lyder lidt voldsomt, men samtidig så tænker jeg jo også, at julemanden jo faktisk sørger for at passe på folk, og byen har vel også en interesse i at hjælpe julemanden og sådan så. Præsten sukkede og sank ned på en kirkebænk. Bent smilede. Så er vi enige. Jeg hilser din familie fra dig. Han begyndte igen at fløjte, og præsten kunne egentlig ikke lade være med lige at vippe i takt med foden. Bent gik fløjtende ud i den kolde december. Han gik ned ad fortorvet og drejede omkring et hjørne. Han opdagede intet, før kølden ramte hans nakke, og han faldt om. 12. december.